Mikkel Henderson, 21 år. Jeg glæder mig til at komme ned, og nu er jeg kommet lidt herfra i sidste øjeblik på grund af Mace, så jeg glæder mig til at komme ned og støtte de andre. Og selvfølgelig også være klar til at komme ind og give den alt, hvad den kan trække, hvis jeg selv får chancen. Til at starte med, så er det nok mig, der sidder på bænken, og det har jeg det også helt fint med. Og der vil jeg også yde alt, hvad jeg kan for at støtte de andre og gøre holdet så stærkt som muligt. Men jeg håber da selvfølgelig selv på, at jeg kan komme ind og få nogle kampe selv, men det er klart, at det bliver nok, hvis vi kommer lidt længere ned i placeringerne. Jonathan Groth, 19 år. Jeg glæder mig til at kæmpe sammen med de andre drenge på holdet og gøre nogle gode præstationer. Forhåbentlig så kan vi overraske i nogle kampe. Det håber jeg på. Det er mit første VM for hold, så jeg tror, det bliver en utrolig fed turnering. Første gang er altid en speciel oplevelse. Men som sagt, så tror jeg, vi ikke er favorit i nogle kampe, så håber vi kan komme ind og overraske og spille noget godt bordtennis. Jeg glæder mig rigtig meget til VM. Det er et interessant hold, vi er afsted. Vores kære Michael er ikke med, det er svært. Men så har vi Allan, som er i god form, og Jonathan Groth og mig selv, og så Mikkel Henderson. Det er mit andet VM for hold, så jeg var med for 4 år siden for første gang, og det var utrolig interessant. Men nu går jeg ud fra, at jeg selv skal spille som fast mand på holdet nu, så jeg ser frem til, at jeg kan levere nogle kampe til holdet, så vi forhåbentlig kan vinde vores holdkamp. Jeg skal selvfølgelig ind og levere det, jeg har trænet for i lang tid nu. Jeg har haft en god sæson, synes jeg selv, her på 2 års tid. Så hvis jeg kan levere nogle gode kampe til holdet, og så holdet leverer nogle gode kampe til mig, jamen så plejer vi at nå første 3. Så det håber jeg meget på. Allan Bendtsen, 43 år. VM er altid noget stort, så det er jo en fantastisk at være med til, og det jeg glæder mig allermest til, det er jo, at den her gang er det kun holdturnering. Og holdturnering er det, jeg synes, som er sjovest at spille, og det er også der, hvor jeg har været med til at skabe de største resultater. Nu er det godt nok blevet en lidt anden situation efter, at Mace ikke skal deltage, men jeg synes, vi skal holde hovedet højt og forsøge at nå en top 12-placering alligevel. Forventningerne til vores hold er, at jeg synes, vi skal gå efter 3. pladsen i gruppen og blive blandt de 12 første. Og hvis det kigger, så synes jeg, at vi har et godt nok hold til at blive mellem de 18 første, som også spiller i A-gruppen til næste VM. Så det er klart målsætningen her hjemmefra. Og min egen præstation håber meget på, at den intensive forøgede træning her det sidste halve år giver resultat nu, og har glædet mig utrolig meget til holdturneringen her i VM og kommende OL-kvalifikation. Jeg håber på at kunne vise, at vi er der, hvor vi skal være, og at kan skabe de her resultater, som er en lille smule bedre end ranglisten siger.